Vi skal have præsenteret holdet, når vi starter med vores gæster fra Gentofte. Vi stiller op med følgende spillere. Tag rigtig godt imod dem. Vi skal gerne give vores gæster en god velkomst. Christine Busch. Marie Røbke. Sofie Holmgaard. Elin Edred. Kasper Antonsen. Rasmus Kær, Victor Ørling Kaufmann, Mathias Kiklitz og Rasmus Espersen. Og cheftræner for Gentofte, Frank Larsen. Og så når vi til vores eget hold. Vi starter faktisk med tre assistenttrænere i dag. Anført af Janne Jørgensen, Mathias Christiansen og Josefine A. Jensen. Og så tager vi vores cheftræner. Han er stadigvæk sponsoreret Frequent Scan Battle Center fra Frederikshavn Kommune og Jumala Kaptajn. Alle Kolde Nielsen! Sponsoreret af FF Scan fra Frederikshavn Kommune, Frederikshavn har vores manor, Deborah Jelle. Sponsoreret af Pedersen og Nielsen, Sparkassen Danmark, Frequent og Scan Mailer, Cheryl Simon. Sponsoreret af Hovedskagen Frederikshavn, Julemand Kaptajn, Parkhuset og Frederikshavn Havn, Byron Chang! Sponsoreret af Sparkassen Danmark, Skagen Havn, Frederikshavn Havn og Julemand Kaptajn, Kirsty Gilmore! Og sponsoreret af FME Frederikshavn Kommune og Nordjyske Bank, Anton Pejsti! Sponsoreret af Trigger, Blue Water Shipping, Frederikshavn Kommune og BDO, Magnus Johannesen. Sponsoreret af Skagen Havn, Frederikshavn Kommune, Hågenskagen, Frederikshavn og Nordjyske Bank, Robin Tommelin. Sponsoreret af Fjordbank Byg, Sparkassen Danmark, Freja, Nordenergi, Forsyning og Nordic Seafood, Victor Svendsen. Og så altid her i arenaen over, vores kaptajn, sponsoreret af Frederikshavn Havn, Rejs, Ren Kiosk og Parkhuset. From Croatia with love, Zvonimir Lutinjak! Og så må så skal vi have præsenteret fire lommer også, gå lige der igen, de er der vigtigste. Husk nu, hvem rigtigt? Erik Olsen! Christian Hedlund! Janne Nielsen og Kim Kaldagen Vildtler. Og så må spillerne godt gøre sig klar og lige lave en slagsang, der er sagt både Gentofte og Web. Og når jeg har gjort det, så har vi lige et par gæster, der skal overrække lidt. Og det må være Gentofte, som starter med deres sejrsang. Jamen det er det da. Gentofte, og så kører vi. Kom så med. Ja, og mens spillerne synes, at folk gør klar, så har vi et par personer, som har været sådan bare og prikker på skulderen og sagt, vi måtte lige have lov til at sige lidt, for det gik jo meget godt i april i Brøndbyhallen. Den første, som kommer over til mikrofonen, det er formanden for Badminton Danmark her i Nordland, det er Gitte Poulsen. Værsgo, Gitte. Jeg vil godt have lov til at sige kæmpe tillykke til dem. Det betyder
spillerne, trænerne og alle dem, der er omkring dem. I er et af vores flagskib. Vi elsker sport i Frederikshavn Kommune, og vi elsker allermest, når man stryger helt til tops. Og det har I gjort. Vi har som sagt budt på fiskefrikadeller nede i Byrådsalen i dag, og det gør vi, når der er nogen, der bliver mestre. Men her blev vi ringet op af Web, der sagde, altså vi skal altså have kylling og pasta, okay? Vi lavede fiskefrikadeller alligevel, og jeg skal love for, hold da kæft, hvor kan I æde. Der var fire tilbage. Så jeg har taget alt det kylling, vi har stået og stegt hele dagen. Der har jeg taget resten med. I har selv bestilt det. Så Jan, så må du kvæle, siger det. Men bortset fra det, så vil vi også gerne, selvom at vi også som i al beskedenhed i kommunen er en god sponsor, og det er vi, fordi at vi er med til at sætte Frederikshavn Kommune på landkortet, og det er vi rigtig stolte over. Udover det, så har vi også pustet lidt nullermænd væk i kommunekassen og kigget om, der var noget, og det var der. Og hvis nogen tænker, at det var da et mærkeligt beløb, så er det fordi, det er så lidt kommunalt. Så Jan, jeg vil gerne overrække klubben 33.375 kroner. På den anden side af de 200.000. Giv lige Frederikshavn Kommune en stor hånd. Og lad os så komme i gang med aftens første tre kampe. Det er sådan, at vi på Nordjyske Bankbanen, det er også den, som nogen kalder bane 1, der skal vi altså have første herresætning. Nordjyske Bankbanen. Det er et opgør mellem Gentoftes Victor Ørding Kaufmann, og der stiller sig selv op med Victor Svendsen. Det er første herresætning, og det er Nordjyske Bankbanen. Og så skal vi i midten spille på Sparkassen Danmarkbanen, og det bliver en mixdoppel, vi skal have gang i der. Og på Sparkassen Danmarkbanen, der er det første mixdoppel, og det er fra Gentofte, Christine Busch og Kasper Antonsen. Og vi stiller selv op med Deborah Jille og Robin Tabelæg. Sparkassen Danmarkbanen. Og endelig er Arena Nordbanen. Der er den anden mixdoppel, og det er et opgør mellem gæsternes Marie Røbke og så Rasmus Kær, hvor de spiller mod Cheryl Seinen og Anton Kasti. Altså Cheryl Seinen, Anton Kasti, og det er Arena Nordbanen. Thank you.
klar til at spille? Damer og herrer, på min højre side, Gentofte, repræsenteret af Kasper Antonsen og Katrine Busk Andreasen. På min venstre side, Vendsyssel, repræsenteret af Deborah Jill og Robin Tappen. Gentofte server. Katrine Busk Andreasen til Robin Tappen. A0. Spil. Et, nul. Serven over af et. To. Et. Tre, et. Fire, et. Serven over. 2, 4. Serven over. 5, 2. Seks, to. Serven over. Tre, seks. Serven over. 7, 3. Otte, tre. Følg lige. Ja. Ni, tre. Ti, tre.
Savn over. 4. 10. Savn over. 11. 4. Ophold. Sparkassen Danmarkbanen, 20 sekunder. Sparkassen Danmarkbanen, 20 sekunder. Elve, fire. Spil. Savn over. 5. 11. Savn over. 12. 5. Retten, 5. Fjorten, 5. Femten, fem. Seksten, fem. Savn over. 6. 16. Savn over. 17. 6. Savn over. 7. 17. Otte. 17. Let. Ja, men jeg har... Robin? Yeah. But I've told it before, so... It's my call. 8.
17. Serven over. 18. 8. Nitten. 8. Serven over. 9. 19. Serven over. 20. Sætbold. 9. Serven over. 10. 20. Elve. 20. Ja, change. Sæt. Første sæt, vundet af Vendsyssel, 21-11. Sparkassen Danmark-banen, 20 sekunder. Sparkassen Danmark-banen, 20 sekunder. Anden sæt. A0. Spil. Serven over. 1-0.
Let. Jamen, jeg siger den. I can't get it out for. 1-0. Two, nul. Robin, tabel. It's okay. 3-0. Out. Seven over. 1-3. Seven over. 4-1. Down over. 2-4. Down over. 5-2. Six, two. Seven over. 3-6. Fire, six. Skal der have en klippe, så kan man gerne gå ud til træneren. Han må gerne tage. Fem. Seks. Seven over. 7-5. Five. Seven over. 6. Two.
af 7. Søren over. 8-9. Søren over. 10-8. Serven over. 9-10. Serven over. 11-9. Ophold. Sparkassen Danmarkbanen, 20 sekunder. Sparkassen Danmarkbanen, 20 sekunder. Spil. Down over. 10. 11. Vent. Down over. 12. 10. Parten. 10. Søvn over. 11-13. Auf.
Serven over. Kom igen, Kalle. 14. 12. Serven over. Ja. Tretten. 14. Serven over. 15. 13. Sejsten, 13. Sytten, 13. Kom igen, Mitch. Godt arbejde, nu fra Kalle. 18, 13. 14, 18. Femten. Atten. Ja. Ja. Sejsten, 18. Serven over. 19, 16. Savn over. 17. 19. 18. 19.
af 19. Sætbold, Nitten. Savn over. Af 20. Tyve. Sæt. Kampen vundet af Vendsyssel, 21-11, 22-20. Tak for hjælpen. Og det betyder, at vi skal i gang med kamp nummer 4, og det er nede på Arena Nordbanen. Det er anden herresingle. Gentofte stiller op med Mathias Kvindlich, og hjemmeholdet kommer med Magnus Johannesen, altså Arena Nordbanen, og det er anden herresingle. Det er verdenspressen. Det er reddet oppe. Og vi har også fået sparket Danmark-banen ledig, og det betyder, at vi skal spille den første damesingle på den. Altså det er midterbanen, og det er fra Gentofte Sofie Holmen Dahl, og hjemmeholdet stiller op med Kirsti Gilmore. Altså første damesingle på sparkassen Danmark-banen. Det er Kim Faldgren Vinter, som er dommer i anden herresingle på Arena Nordbanen. Og med sig på linjerne, der er Lars Rasmussen, Palle Høgh, Martin Mango og Poul Erik Hjort. Så det er Erik Olsen, der er dommer på sparkassen Danmarkbanen. Og her er Ligedommerne Claus Bang, Sonny Finn, Lars Stoffersen og Mogens Sørensen.
sig selv til. Et og nul. Serve derovre. Et. Two, eight. Seven all. Two. Down over. Three. Two. Down over. Three. Down over. 4-3. Fem, tre. Seks, tre. Den er
Serven over. 4-6. Checks. Six. Serve over. 7-6. Serve over. 7. Serve over. 8. Serve over. 9. Serve over. 10. 9. Ni ophold. Elve, ni, spil.
Turn over. 10, 11. Helve. Serven over. 12. 11. Serven over. 12. Tretten. 12. Linje dommer. Ja, tak. Femten. 12. Seksten. 12. Serven over. 13. 16. Serven over. 17. 13. Serven over. 14. 17. Femten. Sytten.
Serven over. 18. 15. Serven over. 16. 18. Serven over. 19. 16. Sætbold 16. Sæt over. 17. 20. Sæt. Første sæt vundet af Vendsyssel. 21-17. Sparekassen Danmarkbanen, 20 sekunder. Sparekassen Danmarkbanen, 20 sekunder. Anden sæt, her er 0. Spil. Serven over. 1-0. Og vi sætter damen op i gang om 5 minutter. Damen op i gang om 5 minutter på den nordiske bankbane. Serven over. 1. Go. It. Try it. Serven over. 2-3.
Serven over. 4-2. Six, two. Serven over. 3-8. Serven over. 9-4. Serven over. 5-10. Six, ten. Elve, ti. Ophold. Sparekassen Danmark, 20 sekunder. Sparekassen Danmark, 20 sekunder. Ja tak. Helve 6. Spil. Tolv, seks. Og så er det vores dommer, vi skal have ud af, Jan Vig Nielsen, der dømmer dameloppen, og på linjerne, der er det altså så klart også.
13-6. Fjorten seks. Og vi skal have Tony Finn til Nordisk Rampvænding. 17-6. Serven over. 7-17. Serven over. 18-7. Serven over. 8-18. Serven over. 19-8. Serven over. 9-19. Fejl server. Serven over. Er du stå på stregen? Det er så dumt. 20 matchbold. 10. Sæt.
Så vi klar til at få sat aftenens næstsidste kamp i gang. Og det er altså på Sparkassen Danmark-banen, vi skal spille første herrelov på. Og Gentofte stiller op med Kasper Antonsen og Rasmus Kær. Og vi stiller selv op med Robin Tarpelæk og Victor Svendsen. Og det er altså Sparkassen Danmark-banen, første herrelov. Vi har lige en stor hånd, Magnus Johannesen.
Server. Victor Svendsen til Kasper Antonsen. A0. Spil. Serven over af 1. Serven over af 2. Serven over 3-2. Ja, skift. Fire, to. Let's go. Fem, to. Seks, to. Ja. Serven over 3-6.
4-6. Serven over. 7-4. Fire. Serven over. 5-8. Serven over. 9-5. Serven over. Ja. 6-9. Let eller fejl? Ja, han kalder han til. Kasper? Ja, Kasper? Jeg er bare ikke 100% sikker på, at det er dig. Jeg er bare ikke, ja, der skal bare, jeg er bare ikke 100% sikker på. Ja, tak vi. 10-7. Elve-7. Ophold. Sparkassen Danmark-banen, 20 sekunder. Sparkassen Danmark-banen, 20 sekunder. Elve, 7. Spil. Savn over. 8. 11. Serven over. 12-9.
Serven over. 10. 12. Serven over. 13. 10. Serven over. 11. 13. Serven over. 14. 11. Fej. 15. 11. Serven over. Robin. Er det okay? Er det okay? Ja, okay. 12. 15. Serven over. 16. 12. Søtten. 12. Serven over. Ja. Rasmus. Ja. Ja, ja. 13. 17. Serven over. 18. 13. Fej. Serven over. 14. 18. Femten. Atten. Savn over. 19. 15.
20. Sætbold 15. Sæt. Første sæt, vundet Gentofte 21-15. Andet sæt. A0. Spil. Et, nul. Serven over af 1. To. Et. Tre. Et. Serven over. To. Tre. Af tre. Serven over. 4-3. Serven over. Af 4. Sound over. Kasper. Kasper, vi vil bare lige tjekke det. Tjek det. Det er lige der. Ja. Okay.
5, 4. Serven over. 5. Six, fem. Fej. Seven over. Seks. Sound over. Ja. Ja. Viggo. Svendsen. Er det okay? Oplæg. Oplæg. 7-6. Down over. 7. Fight. Down over. 8. 7. Kasper. Rasmus, bliv på banen. Bliv på banen, ikke også? Fej! Savn over. 8. Serven over. Kasper. Ja, det der er den lyd, ikke også? 9, 8. Elvåde. Ophold. Sparkassen Danmarkbanen, 20 sekunder. Sparkassen Danmarkbanen, 20 sekunder. Og så er der
11-8. Spil. Serven over. 9-11. Serven over. 12-9. Serven over. 10. 12. Serven over. 13. 10. Femten. Ti. Serven over. 11-15. Ja. Femten. Spil. Serven over. 16-12. Sytten. 12. Serven over. 13. 17. Serven over. 18-13.
Serven over. 14. Atten. Serven over. 19. 14. Serven over. 15. 19. Rasmus. Rasmus. Serven over. 20. Matchbold. 15. Serven over. 16. 20. Ja. Sæt. Kampen vundet af Gentofte 21-15, 21-16. Tak for hjælpen. Thank you.